Emil Aarhus, velkommen tilbage til Ådalen. Kunne man jo næsten sige, du er tilbage i Ådalen som ny målmand. Hvordan er det for dig at være tilbage? Det føles utrolig rart. Jeg har skrevet under på den kontrakt her. Det er et valg med hjertet. OB er min hjerteklub, og den klub, jeg banker for. Så jeg er utrolig glad og utrolig lettet over det, jeg kunne lade sig gøre. Så jeg ser frem til fremtiden hernede. Du har jo hele din ungdomstid i OB og flyttede så videre for 3 år siden. Hvordan har den tid efter OB været for dig? Jo, men det er klart, det har selvfølgelig også været oplevelsesrig. Jeg har fået en del kamp heldigvis for AGF Superligaen og har kommet ud og oplevet andet miljø, så det har været fint nok, men jeg har da hele tiden haft OB i bagtankerne, og det jeg har selvfølgelig også fået med, hvordan det går. Det har været lærerigt at være ude, men omvendt vil jeg også sige, at det er godt at være hjemme igen. Hvad er det så for nogle tanker, der går gennem en, når ens hjerteklub, som du selv siger, pludselig henvender sig og spørger, om man har lyst til at spille fodbold igen for en? Jo, det er jo klart. Det er jo faktisk rigtig mange positive tanker. Det blev utroligt glad, da jeg hørte om det, og jeg var med ned og trænge med lidt de sidste uge her, og det føltes utroligt rigtigt igen. Jeg var med omkring Lars Høgh, der nu er kommet tilbage, og træningen virker god, og atmosfæren er lidt som den plejer, så det er en overordnet set rigtig rar følelse. Og hvad er dine ambitioner så for, nu har du i første omgang fået en 1-årig kontrakt, hvad er dine ambitioner for den kommende tid? Jamen, det er klart, at min ambition er selvfølgelig igen at komme til at spille. Nu spiller jeg en halv sæson sidste år for AGF, og det er klart, det har givet mig blod på tanden med mere spilletid i den bedste række, så jeg går der benhårdt efter at få nogle kampe for Superliga-holdet. Indtil videre skal jeg selvfølgelig lige spille mig ind på holdet og komme i kampform igen og så videre, men på sigt er det mit mål der at komme til at stå, og det er jeg sikker på, at jeg også nok skal få mulighed for at bevise, at jeg kan. Og som sagt, så er det 3 år siden, du var her sidst. Hvordan er det at komme ind og se jer omklædningsrum? Det er jo stort set det samme, men klientel derinde er vel skiftet noget ud? Ja, der tror jeg, som i mange andre klubber, har været en utrolig stor udskiftning. Der er nok større end de fleste andre her i OB. Det er jo kun et hoved eller to, jeg kan genkende fra sidst, så der er sket utrolig meget, det kan man godt mærke. Der er en helt anderledes ungdommelig stemning, kan man sige. Der, jeg tror måske, alderen er måske kottet med 5 år i snit, jeg ved jeg. Så det var sjovt at komme ned og se nogle af de unge spillere igen, og jeg glæder mig til at arbejde sammen med dem, og selvfølgelig også resten af holdet.